til Vejle, Fredericia. Har de ikke værksted derude? Jo, men du kan ikke bare komme dumpende og så få det lavet. Nå, okay. Der var en, han fik købt sådan en Skoda Superb. Dem kørte der jo mange af i en tid. Ja. Der røg en starter. Det måtte han vente 5 uger på, at de skulle få sådan en hjem. Havde det været ude ved Mercedes, så har man bare gået ud i udstillingen og så pillet en af der. Ja. Det gør man selv derude. Ja, man kan sgu ikke bare holde i så lang tid, hvis man har en af brugeren som erhverv.